så, det var. Nå, men søster, vi vil nok hellere holde her, du ved. Ordene for telefonregning, det. Nej, det er stille og roligt, du. Det er ligesom det plejer. Der sker ikke de store ting, men jeg skal til at have lavet noget julepynt. Det er da slet ikke for tidligt at komme i gang med det. Du må hilse Kaj og ønske ham en god tur. Nå, har han det? Nå, så by arben. Nå, det må jeg nok sige da. Så lærer du besked fra firma, når jeg kommer hjem. Nå. Ja, det er slet ikke så vildt, så kunne jeg forestille mig. Nå, men du må ønske ham held og lykke med det. Ja, jeg skal nok hilse Olof. Ja, ha' en god tur, søster. Ja, farvel. Nå, blev hun så varm, du ikke kunne holde lund længere. Ja, Kaj, han har søgt ny arbejde. Nå, har han det? Ja. Er du nøj med en lederstilling? Nå, ja, fint skal du være. Men lad os nu lige se, om han får den første år. Jo, det skal han nok finde ud af da. Kaj, han er dygtig. Jo, det. Det skal han nok finde ud af da. Kaj, han er dygtig. Nå, men jeg må hellere få lavet noget julepynt. Det er slet ikke for tidligt at komme i gang da. Ej, skulle vi nu ikke lige... Det er jo kun jul en gang i år. Ja, det er hvor det egentlig.